Jeg har været så heldig at få lov til at få projektet her med Hindutemplet. Det har været en interessant periode, og ind og arbejde med en bestyrelse på 15 mand skal have lavet sidste etape færdig, mere eller mindre. Vi skal have lavet et kæmpe ovenlys her, få lavet et buet loft, som de har efterspurgt, om det var noget, der kunne lade sig gøre. Og det er vi heldigvis noget i mål med. Skal vi gå tættere på det her? Her er malerne i gang med at male det her, og de maler det hele i hånden. Skal du til at lave mad? Ja. Til dem? Ja. Super. Hen over alderet hernede, der kan man så rigtig se, hvordan græsbærene de er blevet skåret ud, og hvordan de egentlig ser ud op på loftet derude, så du får en tydelig indvirkning, og kan tydeligt se, hvordan buerne de egentlig kører heroppe. Der kommer spot per cirka 2 meter hele vejen hen her i hver side, for at få en masse belysning ned her. De skal ikke gå ned på lys. Som vi kan se ude i siderne herude, der har de jo masser af huller i de her dekorationer heroppe også, som skal indeholde spot, og jeg mener, at vi fik talt op til 370 spot, men det har været et super spændende projekt. Vi har haft ja-hatten på til det. Det der med at lave buede loft og få sådan nogle ting til at fungere, det er egentlig super udfordrende, men vi uddanner os selv undervejs, hvis man kan sige det sådan. Vi tager og kigger på det og ser, hvad er muligt, og prøver at køre løsningerne igennem og få prøvet det af, og så sat det op og få sat det i værk og fundet flere folk med ja-hatten på, som også kan være med til at bidrage til, at det når i mål. Så det er en super fed proces.